I dag skal det handle om lårets muskler. Og der har vi en del muskler, og en måde at huske dem på er, nu tager vi lige gluteus maximus af her først, hvis det kan lade sig gøre. Den kommer vist nok. Måden at huske dem på er at tænke de bagerste midt på og foran. Hvis der er nogen til fodbold, så kan man huske på, at der er 3 bagved, der er 5 midt på, og der er 2 foran. Hvis vi starter bagpå, så er det, der populært kaldes hasemuskulaturen. Der er 3 muskler. Det er biceps, der ligger mest lateralt. Den har 2 hoveder. De udspringer alle sammen fra tuber ischiaticum. Det er så biceps capitulum, der udspringer der. Og når den har 2 hoveder, så udspringer den så også fra linea aspera, den laterale labrum, og hæfter ned på caput af fibula, og er derfor med til at lave en knæflexion, men sit udspring heropfra, er den også med til at lave hofteekstension. De 2 andre har samme funktion, i hvert fald over hoften, og også fleksion over knæet. Det er semimembranosus, der ligger mest profundt. Den har en tydelig membran på medial siden af den, og derfor bliver den kaldt halsmembran, semimembranosus. Og den udspringer fra tuber ischiaticum, har et lidt kompliceret hæfte i den bagerste del af ledkapslen, som et ligamentum popliteum obliquum, som ligger her i den bagerste bagsiden af knæet også, og så på den mediale kondyl på tibia. Helt superficielt her har vi så semitendinosus, som er halvt muskel og halvt sene, en lang og tynd sene, som ligger her superficielt. Den samme udspring, tuber ischiaticum, og hæfter så op på pes anterinus sammen med 2 andre muskler, som vi kan se her. Det kommer vi tilbage til, når vi snakker med 2 andre grupper. Semimembranosus og semitendinosus laver også indad rotation på flekseret knæ, og biceps laver en udad rotation på flekseret knæ. Ja. Så kommer vi ind på adduktorgruppen, og der har vi som sagt 5 stykker. Den, der ligger lige op af semimembranosus, er den største, vi har. Den kalder vi adductor magnus, udspringer også fra tuber ischiaticum, og hæfter så med et bredt hæfte på linea aspera labrum mediale og ned på tuberculum adductorium, et punkt lige proximalt for den mediale kondyl på femur. Antaget for den ligger gracilis. Det er så også den, der udgør den mediale side af låret. Tynd og flad muskel udspringer fra de forenede rami og hæfter nede på pes anterinus. Pes anterinus betyder gåsefod. Så det hæfte, som vi har hernede lige distalt for den mediale epikondyl på tibia, de 3 muskler udgør sådan det, der ligner en gåsefod i deres hæfte. Det var gracilis. Så har vi lige foran magnus, inde i dybden, der ligger adductor brevis. Adductor brevis er sådan lidt upræcis i sin hæfteudspring. Den skal ikke kun skal vide, den ligger der. Foran brevis, altså ja, magnus brevis, så kommer longus, som ligger anteriort og medialt, og den udspringer fra tuberculum pubicum og hæfter også på linea aspera på den mediale labrum. Og så helt foran en kort muskel, som ikke rigtig er her på, det er musculus pectineus. Den har vi haft nogle gange.
den udspringer fra linea pectinea, nej, den udspringer fra pecten, ossis pubis på ramus, ossis superior på pubis, og så hæfter den på linea pectinea, forlængelsen af trochanter minor. Det er jo de 5 adduktorer. Så har vi 2 her foran. Vi har sartorius, som er skræddermusklen fra sias, spina liga anterior superior, hele vejen ned og hæfter på pes anterinus. Det er den, der kan placeres i skrædderstilling. Det vil sige, at den kan lave en flexion i hoften, den kan lave abduktion i hoften, den kan lave flexion i knæet og inderrotation i knæet. Hæftet sammen med de 2 muskler, gracilis og semitendinosus i pes anterinus, er distalis på den mediale kondyl af tibia. Lige profund for den, der har vi så den kraftige 4-hovedede knæstrækker, som vi kalder quadriceps. Den har vi delt den op i 4, fordi den har 4 forskellige funktioner. Eller fordi den har 4 forskellige hoveder. Den mest superficielle er rectus femoris, som er en toledsmuskel, ligesom haserne er. Funktion både over hoften og over knæet. Flekterer over hoften, ekstenderer over knæet. Den udspringer fra spina liaca anterior inferior og hæfter sammen med de 3 andre i det vi kalder ligamentum patella, altså som senere hernede i som hæfter på tuberosas tibia. Så har vi vastus medialis, som er den mediale del af quadriceps, udspringer fra linea aspera labrum mediale, hæfter samme sted. Vi har vastus lateralis, udspringer fra labrum laterale af linea aspera, hæfter samme sted. Og så her inde i dybden har vi, ja, den er svært at se her, vi får ikke noget ordentligt billede af den. Der er bare et kar, der løber her, men hernede i dybden, helt oppe af knoglen, fra forfladen af femuren løber vastus intermedius, som ligger fladt op af knoglen der. Og så kan vi se her ligger tractus iliotibialis, som vi har snakket om på gang, tykt, eller et bredt bånd, men meget tyndt bånd. Og her er det tensor fascia lata, der hæfter ned i, og gluteus maximus, som vi lige har taget af, der også hæfter ned i. Så, når vi snakker om låret, 3, 5, 2, biceps, semitendinosus, mest superficielt, semimembranosus profund, 5, adductor magnus, gracilis, adductor brevis, adductor longus og pectineus, og 2 helt i front her foran, sartorius, kroppens længste muskel, og quadriceps.